Yes, hej og velkommen til et lille hurtigt kig her på World of Tanks test server til server 8, 9, 10 stykker, hvad den anden hedder efterhånden. Det er i hvert fald den nye version, hvor alle de japanske kampvogne kommer med i, men dem kigger vi lige på her i, ja, lidt senere. Fordi patchen bringer også på to nye russiske medium kampvogne. Det er nogen, fordi normalt så har vi jo her objekt 416'eren over for T-44'eren, den plejer bare at lede op mod 54'eren, som så leder op til 62'eren og 140'eren. Nu kommer der så to nye mediums på, en 9'er, en objekt 430V2, og så en 10'er mere, der hedder objekt 430. Og ja, så Wargaming har selv sagt, de gør meget ud af ikke at få kampvognen i spillet allerede minder om de eksisterende. Selvom jeg synes, de virker lidt som en fail det her. Så nu det her, det er, som man kan se, objekt 430 version 2. Så det er 9'er medium, du kan sige, den minder meget om 416'eren. Det er også fair nok. For når man ser ind i tech-træet, den ligger jo i den grad her, hvor der vi har de rear-mounted mediums. Så det er fint nok, at den ligger der. Jeg forstår så bare ikke, hvorfor fanden det er, de vælger, når de tager top-tieren ind. Så tager de den her, objekt 430 medium tank. Den er så godt som identisk med både objekt 140'eren og T62'eren, hvilket man også kan se, når man sammenligner statsene på dem. Jeg lige prøver at få dem frem her. Sådan der, nu kan vi se statsen fra dem alle sammen. Altså hvis vi ser hitpointsene, det er så godt som identisk. Den har lige så meget som 140'eren, så ja. Så den af dem, der vejer mindst lige nu, og jeg har sat det præcis det samme udstyr på alle tre, fordi det er ikke nogen, jeg normalt ejer over på den rigtige server, nogen af dem, så. De har samme crew, de har samme udstyr alle tre, og fuldt magasin alle sammen også. Motoren, fuldstændig identisk. Topfarten, der kører den lige så hurtigt som 140'eren, men igen, så når man kommer videre ned og ser på panser og sådan noget, den er fin nok, men det værste er, så når man finder Rate of Fire 8,7 i forhold til 9,09 på de andre to. Ja, jeg kan ikke se, hvad pointen er i at lave den, for nu har vi bare tre mediums, der er så godt som identiske. Folk sidder i forvejen og spørger om, når de sidder over på den eksisterende server, og de har til 64, hvilken medium skal jeg tage, objekt 140 til 62'eren. Og så kommer de med den her objekt 430, og ja, den er så godt som identisk med de andre, og jeg synes, det virker sgu lidt spild. Det så synes jeg havde været federe, hvis de bare rykkede den her op i top 10 i stedet for, så vi måske fik en rear-mounted medium. Ikke jeg ved, hvor som der er så stor forskel på den i forhold til de andre, men jeg tror bare, det ville være federe for at lave lidt mere variation i det, for det svarer jo, ja. Det svarer jo lidt til, at der ikke er andet end de samme identiske kampvogn, fordi der er jo så mange, de kan også lave en, så kan lave en til 55 og til videre, til alt muligt andet fisk, de kan sætte op til flere mediums. Det er bare træls, hvis et land bare har 17 af de samme kampvogn som top 10, så det skal jo være lidt forskelligt, som vi ser det med så mange andre lande. Men så en ny ting, der også kommer her i den nye kommende patch, det er jo de japanske kampvogne her. Vi kan se, at vi starter hernede fra bunden af, så har vi nogle små lights, og ellers er selvfølgelig også en medium række heroppe her. Og tilbage indtil vi kommer op til helt den store STB-eteren her. Så den researcher lige hurtigt offscreen, så I ikke skal sidde og vente på det. Yes, så er vi så tilbage igen. Nu har jeg lige fået researchet op til den japanske top tier her. Som vi kan se, det er en medium, det er ikke en heavy. Det får de først senere, hvis de vil overhovedet få det selvfølgelig. Vi kan se her, ja, vi kan se, at den har nogle stats selvfølgelig. Altså jeg, sådan, jeg har siddet og prøvet at se, hvad den kan sammenlignes med, om den kan sammenlignes med noget T62A eller noget af det russiske, for at man kan sige, den, sådan kroppen på den også, hvad hedder det, tårnet minder jo meget om det russiske opbygning. Lige for røven, der lidt ligner noget fra en MX-50B eller sådan noget, men eller en leopard egentlig også, for den skulle kunne også ligne lidt. Men så kan man se, hvad hedder det, ja, armoren hedder det. Det er slet ikke stærkt nok til at kunne sammenlignes med sådan noget som en, hvad hedder det, leopard eller noget. Men selvfølgelig den der PTA-prototype-skrammel der. Altså jeg vil sige, den kampvogn, jeg nok synes sammenlignes bedst med, det er nok egentlig patten, fordi når man ser på dem. Fordi altså ja, de har nogenlunde samme, hvad hedder det, traverse speed. Selvfølgelig ruten russ, eller den japanske her, den er lidt hurtigere. Det er så også noget med at gøre med, at den vejer sådan set 10 tons mindre, så 11 tons faktisk. Hvorimod når man så ser på armoren, der kan man se, der er det rigtig identisk. Selvfølgelig patten har lidt mere i siden, men herregud altså. Hvis medium bliver skudt i tiden, så er det fordi han står stille og blor, og han skal til at komme i gang. Så hvis jeg ser turret armor, der har patten også lidt mere, men igen, patten har også et noget mere firkantet tårn, hvor når man ser på det japanske tårn, vi kan lige se på det igen bagefter. Der kan man se, at det er meget fuldstændig kuplet næsten, så den er et trælstårn. Nu har jeg selvfølgelig ikke lige tæt på at skyde på det, men shell damage, præcis det samme klassisk stof for den tier. Så har vi selvfølgelig penetration, der er den patten en lille smule bedre, hvor man stadigvæk kan sige, den er russiske, eller nu bliver jeg ved med at sige russisk hele tiden. Den japanske sagtens går igennem dem. En rate of fire på 7,5.
altså der kan man sige, godt nok er padden langsommere med 6,82, men stadigvæk, det er sgu ikke særlig hurtigt for en medium. Eller, det synes jeg i hvert fald ikke. Til traverse speed, der har den lidt mere. View range, der har den kun 410 i forhold til 420 på padden, men vi skal også huske på, padden bliver tit ofte brugt som en, ja, spotter et eller andet sted, hvor den kan stå i en busk og hygge sig. Fordi den har høj camera rating, og så kan den bare stå der med en kigger på og stå og kigge helvede langt i forhold til de andre. Og der er den her gør det samme, den er bare hurtigt til at komme derhen. Og cirkel range 750 meter, det er jo hvad det er. Men som jeg sagde, vi kan se på tårnet her, det ligner jo sådan en ja, skjold fra en skildpadde eller et eller andet, som de lige har taget og sat ovenpå. Og det kan man godt se, det er sådan en rimelig pænt trælstårn, der er ikke så mange sådan firkantede steder på det. Og også kroppen i sig selv er også sådan, ja, slopet selvfølgelig, og så røven den er bare firkantet, det kan man sige, herregud altså. Der skal de sgu nok skide kæmpe alligevel, så. Det der med Raider Fire, nu kan jeg se nu, ja, på 7,5 er den, ja, med den gunhatten på, den har kun én gun configuration, så. Men når man sammenligner med faktisk, ja, T62A'eren, den har 9, objekten har 4,7, den har 9, den har 7,5 også, den 9 og hvad hedder det, 9'erne i russiske side, både den her op i 430 version 2, og så også T54, den har 7,69, så de er også lidt hurtigere. Hver 20, men ja, den har 6,9, så den er faktisk endnu dårligere. Det er selvfølgelig også en premium kampvogn, så det er også kun 8'er. Men lad os lige prøve at tage den ud for et lille spin, så kan vi lige hurtigt se på det. Så ja, jeg vender lige tilbage, når vi lige har fundet en god kamp. Ellers er det træningsrum op, er det egentlig. Lige lånt en Marcus account, så vi vender lige tilbage. Ja, så har vi så lige sat den, hvad hedder det, lige fået en marker til at lige logge ind på hans account, så han bare lige sidder AFK. Så har vi mulighed for at lige komme ind og se på den, og vi kan se, den ser jo ganske nydelig ud, nu har jeg ikke sat noget kamera på den, fordi man lige skulle se, hvordan den bare ser ud som, ja, hvis folk ikke gider have kamera på den jo. Men lad os da prøve at køre nu, ja, nu er vi jo lige på mine, så lad os prøve at køre på hele og se, hvad der sker, hvor hurtigt vi kommer derop egentlig, altså. Ja, han står bare nede i AFK nede i basen og kan alligevel ikke skade os, så. Det er godt det samme. Let's go! Sådan rimelig kvik i optræk egentlig, altså. Det er selvfølgelig over, det er jo ikke lige fordi den bare flyver afsted som en Panzer 1T, men står der heller ikke bare og sover. Man kan sige, en ting jeg har lagt mærke til den, altså, det er så måske også, fordi nu har jeg spillet meget heavy her på det sidste. Jeg har lagt mærke til, at jeg synes, den har virkelig dejlig relativ traverse, den kan dreje tårnet rigtig meget også. Sindssygt god gunplay, når vi ser den fra siden, den kan jo ligge gunnen, ja, lige ned i jorden faktisk. Især en fordel, når man kommer op til nogle steder som her, fordi du kan se, uanset hvordan hvor jeg kører op, så kan jeg sigte nedad hele tiden. Og vil altid kunne ramme ind under ind i snuden på nogen, der står, og ikke bliver nødt til at skyde dem op i tårnet. Nu kan vi også meget passende lige se på mine, fordi så vidt jeg husker, der kommer en ændring her om bagved. Der vil også komme nogle flere sten af det. Jeg skal lave flere sten bare der. Jeg kører lidt for sent ned, så vi ikke går i stå. Jeg har ikke lige smidt repair gæt på den. Ja, vi kan se her, der er den der åndssvage peekaboo-pisten, hvor folk de plejer at stå og glo frem og tilbage fra begge sider. Der er blevet åbent her, så det bliver meget mere åbent det område her. Og vi kan jo se, der er jo rimelig med plads her til, at der godt sagtens kommer en heavy eller to igennem. Det synes jeg er meget fedt, at de lige har åbnet det mappen lidt mere. Især når det også der, når encounteren er, hvor det er herinde i midten, basen ligger. Og min er også, der er sket lidt ude på øen derude. Jeg mener, der er nogle busker, der er blevet fjernet ude ved fyrtårnet derude. Jeg vil sige, der har vi så modstanderen der. Han har først spottet os. Nu spotter hun os. Så den er også udmærket camera rating, man tænker på, at der er en camera-net på den. Eller camera-flase, hvis den der skylder. Crewet er heller ikke trænet op i noget, så. Der kan vi se sådan, som den kører rundt her. Den holder sig jo fint, og vi kan også lige prøve at gå i vandet for at se, hvordan den kører herude. Den taber jo stort set ingen fart på det der. Jeg synes det er en udmærket kampvogn, men spørgsmålet er, om den bliver, hvad skal man sige, CV-relevant. Ready to fire! Men vi kan sådan set prøve at se, hvis vi kører herinde ved siden af at se, hvor hurtigt den egentlig kan dreje sin tårn og krop rundt samtidig. Altså anser, at vi holder her Defender lidt, blandt andet der. Så kommer der en eller anden Panzer AT, whatever, et eller andet røvhurtigt ned forbi os. Og vi vil selvfølgelig ikke have, at han kommer om bag os. Så altså, ret sikker på, at jeg vil sige, at der er ikke nogen, der kører så hurtigt rundt omkring nogen. Kampvogn. Selvfølgelig kan man så sige, at hvis man så skræmmer noget, så skal man så også lige stoppe op for at lige sige bomb død. Det vil vi meget bedst gøre med ham her. Men ja, det var en lige den japanske her, så ja, skal vi ikke sige, det var det. Så må vi se, om der kommer flere videoer op af andre ting også.